I denne video vil vi vise, hvordan man bruger sammenligningsværktøjet, som du finder heroppe i menuen værktøjer under sammenligning. Sammenligningsværktøjet er et effektivt værktøj, når du skal sammenligne selskaber med hinanden. Det kan enten være selskaber i den samme sektor, industri, eller det kan være to forskellige aktier, som du måske kigger på. Og lad os starte med måske at sammenligne to selskaber, som kunne være sine udelukkende investeringer, altså det vil sige investeringer, der kan udelukke hinanden. Så lad os prøve for eksempel at sammenligne Novo Nordisk. Det gøres ved at taste ind her i feltet. Og lad os prøve at sammenligne Novo Nordisk med et selskab, der hedder AstraZeneca, som er børsnoteret i Stockholm. AstraZeneca. Der tager den aktien, der er sammenlignet i Sverige, og taster ind her. Se, det man hurtigt får her i sådan en sammenligning, det er, at man kan hurtigt sammenligne Novo Nordisk og AstraZeneca på nogle forskellige udvalgte regnskabstal her. Man kan også hurtigt se her, at AstraZeneca er væsentligt større end Novo Nordisk. Lidt længere nede her kan man sammenligne kursændringerne i nogle forskellige datointervaller, som man kan se herover. Og længere nede har vi faktisk alle mulige forskellige nøgletaller, hvor man faktisk kan sammenligne selskaberne med hinanden. Så for eksempel kan man se her price earnings, så et nøgletal, som de fleste kender jo. Her kan man se, at Novo Nordisk er mere end 3 gange så dyr som AstraZeneca, hvis man måler markedsværdien i dag i forhold til det selskabet tjente i sidste år, det vil sige 2009. Hernede for eksempel kan man også sammenligne bare eksempel vækstraterne, og her kan man faktisk se, at Novo Nordisk har en 5-årig vækstrate, som er noget hurtigere end AstraZeneca, men hvis man faktisk tjekker, eller ser her på indtjeningen per aktie, den 5-årige vækstrate hernede, som er det, der ligesom er det allervigtigste i forhold til, at aktiekursen skal stige, det er, at den vokser. Der vokser de to selskaber faktisk lige hurtigt. Så sådan, her får man faktisk, altså dermed et hurtigt overblik mellem to selskaber, og kan faktisk også vurdere, hvad for noget man egentlig faktisk synes, der er mest interessant. Hernede omkring lønsomhed, hvilke selskaber er bedst til at tjene penge. Der kan man faktisk se, at her at AstraZeneca faktisk har højere overskudsgrader. Og du kunne faktisk også sammenligne det med et andet medicinalselskab, hvis man vil det. Det er egentlig bare, du taster bare selskabet ind her, du kunne have valgt en af de her 3 her. Det vil så ikke gøre. Og hvis du gerne vil starte helt forfra, så kan du trykke på knappen her, fjern alle. Og igen, ligesom hvis du har set nogle af de andre videoer, vi har lavet omkring screening, strategier, så kan man altid tilføje en given aktie til din portefølje eller en kursliste. Så for eksempel, hvis nu vi synes, at AstraZeneca så mest interessant ud, så vil jeg kunne tilføje den til min kursliste ved at trykke her, og så vælge min kursliste her, fleksible virksomhed, og så sige tilføj til kurslisten, og så den så tilføjet til din kursliste. Og det var faktisk en kort introduktion til vores sammenligningsværktøj.